lokal-tv i Danmark har siden midten af 70'erne vist sig i mangeartede udformninger, typisk som virksomheder, der har forsøgt at klare sine omkostninger gennem reklameindtægter. TV-produktion er en kostbar størrelse, og de fleste lokal-tv-forsøg er der også bukket under i kampen med ubetalte regninger og lønomkostninger. Danmark er ganske enkelt for lille til kommercielle tv-stationer i lokalt regi. Når det alligevel er lykkedes at stable stationer på benene rundt om i landet, så skyldes det græsrodsinteresser, foreningsinteresser og ikke mindst et behov hos enkeltpersoner for at ytre sig gennem et attraktivt medie, der normalt har stor gennemslagskraft. Ofte ligger der stor entusiasme og en utrættelig arbejdsindsats bag anstrengelserne for at få udsendelser frem på skærmen. TV Ishøj er Danmarks ældste lokale tv-station, og vi skal nu se en kort sekvens af en af de første udsendelser, der har sin oprindelse tilbage til 1976. Ishøj, det er nu egentlig sådan et lidt mærkeligt navn. Hvorfra tror du, det stammer? Ja, hvis man kan regne med savnene, rygte, hvad man vil kalde det. Jeg har, mens jeg var barn, fået at vide, at der på vores mark, gamle Isagård, der var to kæmpehøj. Og kæmpen der hed Ise. Og derfor kom det til at hedde Ises høje. Nu ved de altså, hvordan navnet Ishøj er opstået. Men ved de også, hvad Ishøj Lokal-TV er? Hvis de ikke ved det, får de nu lejlighed til at stifte bekendtskab med det i de næste 45 minutter, hvis de der ikke har lukket for inden. Ishøj Lokal-TV er borgernes eget tv-program. Arne Nyhus, du er præsident for Lions i Torsholm Ishøj. Hvad står en til Lions for? Lions som sådan er en gruppe mænd, der er samlet i klubber over hele verden. I alt er der 1 million Lions, som alle steder i verden arbejder for det samme, netop at hjælpe mennesker, der er i nød. Når der her i 1998, altså 22 år senere, stadig er en lokal tv-station i Ishøj, så skyldes de en helt unik konstruktion i både organisation og i samarbejdsrelationer. Ishøj Kommune har sendetilladelsen og ejer stationen. Organisatorisk set er TV Ishøj placeret under byrådssekretariatet. Det var godt set og en rigtig beslutning at placere stationen så tæt på den besluttende myndighed som muligt. Det giver en mere operativ station og en rimelig journalistisk frihed, end hvis man havde placeret stationen under en af forvaltningerne. Ishøj Kommune og Ishøj Produktionsskole Pilemølle har indgået en samarbejdsaftale, der i praksis betyder, at produktionsskolens TV-videolinje med sine 18-20 elever og to linjeledere bor på TV Ishøj. Eleverne bliver oplært i at bruge professionelt udstyr og arbejder som produktionsmedarbejdere. Under en af de to ungdomsuddannelser, EGU og FUU, kan eleverne nå et rimelig højt fagligt niveau. Ja, faktisk har 3 af vores EGU-elever fået et fast job på Danmarks Radio, TV2 og Færøsk TV. Vi sender på 2 tv-kanaler og en radiokanal. Vores normale udsendelser afvikles efter et forholdsvis fast schema. Mandag kl. 20 sendes ugen på tværs, der er en slags nyhedsudsendelse. Denne udsendelse genudsendes fast hver tirsdag, torsdag og søndag. Tirsdag og torsdag kl. 14 sendes oplæsning af nyheder fra lokalaviserne samt information fra kommune og foreninger og institutioner. Denne oplæsning er beregnet til ældre og svagtseende. Goddag og velkommen til oplæsning af nyheder for svagtseende. Vi begynder med dagbladet fra den 10. 11. og det var altså i tirsdags. Åparkbyggeriet er ude til høring. I aften, og det var altså i tirsdags, afvikles den anden workshop. Byrådet vedtog i sidste uge at sende det af administrationen udarbejdede forslag til lokalplan for bebyggelsen Åparken ved siden af Gildbro-terrasserne ud til høring.
Lokalplanforslaget giver mulighed for at bygge lejligheder og ældrevenlige boliger i 6 etagers højde. Der har været afholdt et arrangement omkring byggeriet, blandt andet hvor deltagerne blev delt ind i workshop for at komme med idéer med mere til byggeriet. I tirsdags kl. 19.30 afviklede så det næste møde, også denne gang i Ishøj Idrætscenter. Onsdag kl. 15 sendes en udsendelse, der hedder Ishøj Today. Jævnligt sender vi udsendelser, der er produceret af skoler og borgere. Velkommen til BUC Ishøj. Mit navn er Adam Silik. Og mit navn er Kenneth Sørensen. Det er Medier og Samfund, som har siddet bag den her udsendelse. Vi har nogle gæster i studiet, som hedder Jarvan og Thomas. Jarvan går på Livet i Europa, og Thomas går på Medier og Samfund. Og vores første gæst er Jarvan. Her kommer en lille præsentation af Jarvan. Onsdag aften sendes undervisning eller temaudsendelser. Jeg er sådan set at prøve det. Og de fleste af os har jo en stor glæde ved at arbejde med hænder. Det vil jeg våge påstå alle os teoretikere her. Det er det, vi gør, når vi har det godt. Det er det, vi siger, når vi ikke vil være enige i hvert fald at gå ud og arbejde i haven. Det er ikke sikkert, vi arbejder derude, men det er nogenlunde sådan, vi siger det, ikke? Og det tror jeg, at forældrene skal udstråle en glæde ved det, fordi igen, så ser børn og unge, nå, der er altså et eller andet ved det. Jeg tror, unge i de her år har meget brug for at kan se et ideal, et billede foran sig. Jeg plejer at sige, at vi uddanner flere direktører på Teknisk Skole Ishøj, end gymnasiet gør. Der er langt flere, der går igennem vores skole, der bliver selvstændige og får et rigtig godt liv. Det vil være, at vi skal høre dig, Jørgen. Hvad er din oplevelse med de unge, der kommer? Er det noget, der er lidt fremme for dem, det der med hænder og håndens arbejde og sådan noget? Nej, fordi en produktionsskole, det består af, at noget, du skal producere og en skole. Der er altså undervisning og et stykke praktisk arbejde. Skoleformen tager jo udgangspunkt i, at du skal lave et eller andet, men ikke grave et hul, bare for sjovt. Du skal producere en vare, det kan være bygge et hus, eller producere nogle grøntsager, eller nogle CD-rommer, eller hvad ved jeg. Det er ligegyldigt, bare der er en vare med i spillet, og det er der sådan set også hos Tina, der er jo en eller anden form for en tjenestøvelse. Velkommen til EDB for alle. Titlen er overskriften på en række EDB-udsendelser, som vil komme fremover her på TV Ishøj. Vi har erfaret, at der er en del mennesker, der er bange for at simpelthen tage en computer i brug. Og derfor så har vi besluttet os for at lave denne udsendelsesrække, hvor vi vil forsøge at gennemgå tingene på en let forståelig og praktisk måde. Jeg lægger lige den her. Og når jeg siger vi, jamen så er det fordi vi er to studieværter. Der er Jesper Vig Meyer, som er eksperten, og så er der mig, som vil stille alle de kloge spørgsmål. Den åbne del af byrådsmøderne sendes ud med lydsiden og en grafisk tekst, der fortæller om det aktuelle dagsordenspunkt, der behandles. Når der ikke er levende udsendelser på skærmene, sendes der grafiske informationssider, der indeholder meddelelser til borgerne fra kommuner og foreninger og institutioner. Strategien er, at infosiderne skal sælge et budskab med et billede på en grafisk side og med en kort, let forståelig tekst. Infosiden skal ikke stå for længe på skærmen, i hvert fald ikke længere end 10-15 sekunder. Hvis informationen er af længere karakter, så henviser vi til en tekst-tv-side. Info-tv-siderne opdateres løbende. Nyhedsrullen er en linje, vi har reserveret til nyheder nederst på info-tv-siderne. Nyhedsrullen er beregnet til egentlige nyheder og vigtige beskeder. Nyhedsrullen opdateres fast hver mandag og torsdag, samt hvis der er vigtige nyheder, der skal ud med det samme. Tekst-TV har eksisteret i Ishøj i mange år.
Faktisk kører vi lige nu på det tredje anlæg. Tekst-TV indeholder op til 800 sider, der indeholder tekst svarende til, hvad der findes i bogen Velkommen til Ishøj Kommune. Af praktiske årsager indskrives tekst-TV-siderne af en medarbejder på Ishøj Turistbureau. Turistbureauet ligger nemlig centralt placeret i Ishøj Bycenter og tæt på Rådhuset og der, hvor borgerne i øvrigt har sin daglige gang. Tekst-TV-systemet er nu udbygget således, at godkendte brugere selv kan skrive deres egne sider. Således har Ishøj Jobcenter 15 sider, hvor de kan opslå ledige stillinger. Den tekniske opbygning af fællesantennen gør det også muligt for de enkelte boligområder at anvende alle 800 siderne til deres egen lokale information, og den kommer således kun ud til deres eget boligområde. TV Ishøj sender nemlig ikke tekst ud på siderne 800-899, så hvis de boligselskaber, der er interesseret, selv har anskaffet en tekst-TV-enhed, kan de selv skrive på disse sider og kun på disse sider. Vi har anskaffet vores egen vejrstation, der er monteret på taget af Ishøj Rådhus. Vejrstationen sender helt automatisk til tekst-TV's computer, der på siderne 400-436 fortæller om nær sagt alle interessante Ishøj-meteorologiske fænomener. På et tidspunkt blev det besluttet, at de kommunale serviceinformationer skulle produceres som små videoprogrammer i stil med OBS-indslag. På et fællesmøde blev stilen i programmerne lagt, og vi skal nu se et af programmerne. Det er håndtering af affald, der er produceret af teknisk forvandling. Indsamling af affald i Ishøj Kommune hører under teknisk forvaltning. Her organiseres indsatsen med at skaffe borgernes affald af vejen under størst mulig hensyntagen til miljøet. Men det er vigtigt, at den enkelte borger deltager aktivt. For eksempel med at kompostere haveaffald. Kommunens servicemål for indsamling af affald er at få forbedret vores ordning for indsamling af storskrald, at få øget vores hjemmekompostering, at få genanvendt mere af vores affald, at få frasorteret den våde del af vores dagrenovation og generelt at få begrænset mængderne af affald. Vores affald kan generelt opdeles i 5 hovedgrupper. Dagrenovation, storskrald, genbrugsmaterialer, haveaffald og olie- og kemikalieaffald. For vores dagrenovation vil den våde del af affaldet kunne frasorteres ved brug af køkkenkværn og ved øget hjemmekompostering. I forbindelse med Ishøj Kommunes bestræbelser på at begrænse den affaldsmængde, vi skal køre bort fra kommunen, så er køkkenkværnen i høj grad blevet mere aktuel. Den er blevet mere aktuel alene af den grund, at spildevandscenter Avedøre, tidligere Avedøre Kloakværk, nu har givet grønt lys for, at vi kan anvende køkkenkværnene her i kommunen. Det er en ganske ufarlig maskine, der kan kværne vores køkkenaffald ned til ganske små bidder, der hurtigt glider sammen med resten af de ting, der er i kloakledningen ud til kloakværket. Samtidig sparer vi jo naturligvis de transportomkostninger, der er ved at køre de mange tons affald hver eneste uge til forbrænding. Her kører det samme affald ud til kloakværket, som omdanner dette affald til gas. Og denne gas producerer man elektricitet ude på kloakværket. Det vil således betyde, at man i virkeligheden har en ressource, man kan anvende her. Samtidig sparer man jo at transportere de 10-12 ton affald hver eneste uge ud af kommunen, og det er en meget stor begrænsning i CO2-udslippet, vi her taler om. Også private indfamiliehuse kan anvende køkkenkværnen, og i den forbindelse vil det være muligt at få oplysninger om, hvor man kan erhverve sådan en køkkenkværn. En af hovedmålene er at holde så meget af haveaffaldet hjemme i haverne som overhovedet muligt. Og det gøres bedst ved, at vi lægger alle vores grene og andre ting, vi skærer af, ud til flisning, hvor Ishøj Kommune jo kommer og flishugger alt det der materiale og stiller det tilbage igen. Man kan anvende flisen på forskellige vis. Man kan anvende den i bedene i sin have, og man kan også anvende den direkte på kompostbunken.
Den anden ting, vi kan gøre ved alle de her ting, det er, at vi komposterer så meget af vores haveaffald som overhovedet muligt. Direkte blade, grønne ting, lægger vi selvfølgelig over i kompostkassen. Ishøj Kommune har i den anledning igennem mange år produceret nogle kompostkasser, som man kan anvende til formålet, og vi har der indtil nu solgt op mod 1000 af de her kasser til Ishøj Kommunes borgere. Det haveaffald, som man ikke selv komposterer, kan laves om til flis. Det drejer sig om grene fra beskæring af større buske og træer, der er højst 10 cm tykke. Bambus kan ikke laves til flis. Det skal samles separat i bundter af højst 1 meters længde. Flisen laves på stedet, og den får haveejeren til eget brug, med mindre andet er aftalt med teknisk forvaltning, senest en uge før flismaskinen kommer. Resten af haveaffaldet hentes en gang om måneden sammen med storskrald og genbrugsmaterialer. Blade, kviste og hækafklip lægges i en papirpose, der ikke må lukkes. Poserne må ikke indeholde plast, flamingo, stoltråd, græstørv eller sten. Kviste og grene op til 1 meter snøres i bunder. Grene tykkere end 10 cm og højst 1 meter lange, samt mindre rødder lægges i en bunke for sig. Og større rødder lægges også for sig. Hver enkelt enhed må højst veje 15 kilo. Storskraldet skal sorteres rigtigt i papir, glas, metal, småt brandbart storskrald og stort brandbart. For det første skal genbrugsmaterialer tages fra. Tørt og rent papir lægges i separat udleverede plastposer. Der må ikke være pap, plast, snore, mælkekartoner, bøger og hæfter med limet ryg i. Det skal i dagrenovationen. Alle former for flasker og konservesglas lægges i de udleverede plastposer. Der må ikke være porcelæn, elpærer, lysstofrør, spejle og vinduesglas i. Jern- og metalgenstande stilles også fra til genbrug. Småt brandbart storskrald stilles for sig. Det skal være under 1 meter på hver led, og det kan f.eks. være mindre træmøbler, flamingo, pap eller plastemballage. Mindre dele samles i papkasser eller poser, så det er let at håndtere. Storskrald med store genstande, som for eksempel større møbler, gulvtæpper, fjernsyn, bildæk, porcelæn og lignende, stilles for sig. Storskrald skal stilles ud senest inden klokken 7 på afhentningsdagen og tidligst weekenden før. Det skal stå i de sorterede bunker ved fortorvskanten, og husk, det må ikke indeholde køkkenaffald. Olie- og kemikalieaffald henter vi 4 gange om året i januar, i april, i juli og i oktober måned, hvor tingene skal sættes i en røde pose ved siden af vores dagrenovationsstativ. Men i forbindelse med, at vi om cirka en måned åbner for aflevering af affald her på pladsen, vil det også være muligt at aflevere olie- og kemikalieaffald her. Den nye plads, hvor man kan aflevere sit affald, bliver ikke en stor genbrugsplads, men en plads, hvor man kan aflevere mindre mængder af sit affald, herunder glas og papir og også olie- og kemikalieaffald. Pladsen vil være åben på lørdag fra kl. 9 til kl. 13. Hvis de vil vide mere om affaldsordningerne i Ishøj Kommune, kan de inden for rådhusets normale åbningstider henvende dem direkte til teknisk forvaltning på rådhuset. Ishøj Store Torv nr. 20, og det er på etage 7. Eller direkte på telefon 43 57 74 76. Tast selv TV kalder vi systemet, hvor borgerne selv kan ringe ind til en computer og bestille udsendelser. Tast selv TV er et udviklingsprojekt, der blev støttet af Kulturministeriet med 800.000 kroner. Vi startede projektet den 1. januar 1998, og i løbet af halvanden måned havde vi ansat en EDB-tekniker og besluttet, hvilket udstyr vi ville udvikle systemet over. Baggrunden for projektet var netop beslutningen om at producere serviceinformationerne på video. Hvis borgerne skal have glæde af disse videoer, skal de være tilgængelige i et rimeligt omfang, og når man ønsker at se dem, det kan kun lade sig gøre med et Tast selv TV-system. Vi igangsatte systemet den 3. juli 1998, og allerede efter kort tid blev vi klar over behovet for systemet. I løbet af de første 3 måneder havde borgerne været inde og bestille sammenlagt 1000 timers udsendelser, og det var vel at bemærke fordelt over alle programmer, som vi har lagt ind i systemet.
Borgerne kan på tekst-tv se, hvilke udsendelser, der er lagt ind i systemet. Ud for hver programtitel er der et nummer, man skal bruge, når man bestiller en udsendelse. Herefter ringer man til et telefonnummer, der er 43 99 17 31, og en venlig stemme fortæller, når man kan taste sit bestillingsnummer. Hvis ikke andre aktiviteter er i gang, bliver den bestilte udsendelse vist. Vi kan på loglisterne se, hvilke programmer der ønskes, og på hvilke tidspunkter de bliver vist. Der er aktiviteter hele døgnet rundt. Det store pres på Tast Selv TV har medført, at vi har etableret en separat kanal udelukkende til denne aktivitet. Når der ikke er ønsket programmer, vises InfoTV-siderne fra kanal 8, ligesom der er det samme tekst-tv, som kører også på kanal 8. Man kan ikke forudbestille udsendelser. Vi har besluttet at prøve systemet af efter princippet først til mølle. Hvordan hverdagen kan se ud på TV Ishøj, kan jeg vise bedst ved at bringe et uddrag fra en tv-udsendelse, som Danmarks Radio lavede om stationen her i foråret 1998. Nu skal vi igen handle om det virkelige lokal-tv. Jeg har været smut forbi Ishøj Kommune. Det er lørdag morgen. Lidt uden for Ishøj på Københavns Vestegn er der morgensamling for nogle af de 18 projektansatte elever, som til dagligt udgør personalet på lokal-tv-stationen TV Ishøj. De er i gang med at klargøre OB-vognen, som de om få timer skal transmittere direkte fjernsyn fra. Det er vores lokale gymnastikforening, som laver en opvisning. Det er sådan noget, der kommer tilbage hvert år. Det er jo netop sådan en begivenhed, hvor det er godt at være en lokal tv-station, fordi folk er interesseret i at se det. Det vil være sådan noget, en typisk udsendelse, hvor forældrene er glade for at se børnene eller dem selv være med, ikke? Og det er jo helt klart en af de ting, hvor lokal TV er god, ikke? Fordi folk får mulighed for at virkelig at være med. Det er netop her lokal TV og en TV-station som TV Ishøj har sin force. Ved at dække lokale begivenheder som offentlige høringer eller kommunalvalg. Lokal-TV'et er tæt på borgerne og nærmiljøet. Den programflade TV Ishøj har, den holder sig jo til skal vi sige, den sendetilladelse, vi har. Det er i det store træk kommunal information og i øvrigt en afspejling, hvad vi føler selv er vigtigt, af det liv, der rent faktisk foregår i det lokale samfund. Vi sender ikke reklamer, vi sender ingen amerikanske seriefilm. Vi sender kun ting, vi selv producerer, eller ting, som er hentet ind, som, hvor målgruppen er borgerne i Ishøj. Og det mener vi er vigtigt, fordi så drukner vi ikke i hele det mudder af programtilbud, som jo i øvrigt er på kabelnettet. Hver mandag kl. 20 går TV Ishøj i luften med en ugentlig nyhedsudsendelse. Udsendelsen genudsendes løbende igennem ugen, så resultatet er, at ret mange af Ishøjs borgere på et eller andet tidspunkt i løbet af ugen får se de lokale nyheder. Næsten alle har en mulighed for at se os på et eller andet tidspunkt i løbet af en uge. Hvis nu, at det skulle smutte for nogen, så har vi gjort det, at vi har lavet en aftale med biblioteket, at alle udsendelser, vi laver her, de kommer ned på biblioteket til udlån. De unge, som er tilknyttet TV Ishøj, er stort set alle interesserede i at arbejde inden for mediebranchen, og har valgt at starte med lokal-tv for at lære grundelementerne i at lave tv og blive fortrolig med mediet. Inden jeg kom herud, der fandt jeg ud af, at det var det, jeg ville. Problemet er så, man kan ikke tage en ordinær uddannelse inden for det her. Der skal man jo først og fremmest være overkvalificeret, for at man overhovedet kan komme i betragtning. Så det her, det er sådan vejen for mig, for at komme i gang med det, jeg vil. Hvad er det, der gør forskellen mellem landstv og lokal-tv? De erfaringer, vi har gjort os, det er, at i lokal-tv, der laver vi ikke interviews, men samtaler. Vi giver længere tid til udsendelserne. Vi er en informationsstation og producerer derfor ikke kritisk tv. Det er farligt i et lille lokalsamfund. Vi kan nemt komme i klemme og blande os i en debat, vi ikke skulle blande os i. Vi har mere tid og hænger ikke i en klokkestreng. Så er vi i tæt kontakt med lokalsamfundet og foreninger og enkeltpersoner. Vi har sammenklippet nogle eksempler på nogle af de udsendelser, som vi har produceret. Branden på Vejlebrovej 158-64 forrige weekend har medført store omvæltninger for beboerne.
og der kommer til at gå et stykke tid, før de igen kan flytte tilbage. Af hensyn til de nederste etager vil hele bygningen være overdækket, mens tagetagen bliver genopbygget. De nederste etager har fået en del vandskade, og der lugter meget af sod og røg. Derfor skal lofterne males overalt, og væggene skal tapetseres. En stor del af gulvene er ødelagt og må helt udskiftes. Det drejer sig muligvis om helt op til 80% af lejlighederne. Muligvis kan de første rykke ind allerede om 3 uger, men det er stadig noget usikkert. Imens er der også nok at se til med at få møbler og ejendele ud af bygningen. Ja, det er nogle børn, der er på besøg ude fra Tusnelda, over fra landsbyen, altså daginstitutionen Tusnelda. Og der er både børnehave og vuggestue. Og så er de ved at hype kartoflerne nu derovre. Altså, jeg er leder af Natur- og Miljølinjen her på Pile Mølle. Og der er nogle af mine unge, som hjælper børnene her, når de kommer. Og det, kan man sige, der er det om at finde dem, der er mest interesseret af de unge til det. Jeg vil ikke tvinge nogen til at have med børnene at gøre, men de kommer selv og spørger. Altså, vi startede her lige så snart, vi kunne komme i jorden. Nu har der været en meget kold maj måned. Så det var et stykke hen i maj, hvor vi begyndte at fræse stykkerne der, at lave bede og lægge kartofler og så. Vi graver mælkebøtter op til hønsene. Og kan du sige mig, hvorfor gør I det her? Fordi vi gerne vil have en køkkenhave herovre. Og skal I så spise det også? Ja. Hvis man ser på hele projektet her med Grøn Tusnelda, så har de været i gang lige siden januar med at så forskellige ting hjemme i vindueskarmen på Tusnelda. Og så skulle de så i gang i april måned, men det var jo meget koldt i år. Så de er først kommet i gang i maj herude på Pile Mølle. I det samme kom der en stor oldenborg flyvende. Den fik øje på hende, slog en klo om hendes krop og fløj op i et træ med hende. Der satte den sig på det største grønne blad i træet og gav hende blomsternektar. Den sagde, at hun var så smuk, selvom hun slet ikke lignede en oldenborg. Sluderen, det skal I være velkommen til. Ja, det er godt. Det er jeg ved, at Christian sidder henne ved et bord med Britta Christensen, og det stiller vi over til dem. Ja, så sidder jeg her på Bredekagård ude i gården sammen med Britta Christensen, og det er jo allerede en hyggelig stemning, der er. Der er familier og folk, som kommer og skal se, hvad der sker. Men hvordan er det her egentlig startet? Hvad er hele ideen med det? Ja, hele ideen er jo med, at man skulle have et fristed, hvor Ishøjs borgere kunne komme over og slappe af i landlige omgivelser og hygge sig. Og så samtidig kunne de jo så lære lidt af historien om landbruget, som det var i 30'erne til 50'erne, som jo oprindeligt er ideen, at det skulle være som et arbejdende landbrugsmuseum herovre. Er det noget, man har set i andre kommuner? Er det inspireret af andre kommuner? Altså, er det noget med, hvad er det, det hedder sådan noget, byggelegepladser har man, hvor man har dyr og sådan nogle ting? Er det noget, kommuner kigger på?
i den forbindelse? Nu tør jeg jo ikke sige det, fordi det her er jo startet sådan set op før min tid. Men jeg mener, at der er jo noget tilsvarende i Albertslund. Det er sådan set det eneste, jeg umiddelbart kender til. Og jeg tror nok, det var her, før vi fik vores. Så det kan godt have været lidt af det grundlag, uden jeg skal kunne sige det. God aften og velkommen til TV Ishøj. Det er i dag mandag den 23. marts, og det er dagen efter den mindeværdige dag, hvor Ishøj blev kåret som årets by 1998. Den begivenhed ser vi selvfølgelig nærmere på i aften. Vi skal blandt andet snakke med Jørgen Poulsen, som er generalsekretær i Dansk Røde Kors og medlem af dommerpanelet. Ungdomsskolens teaterforestilling Mayonnaise og Majestæter havde premiere i går. Vi har set lidt på det hektiske forarbejde, som ligger til grund for forestillingen. Sidste uge var i høj grad præget af den tilspidsede situation på overenskomstområdet. Vi har set på, hvad en stor konflikt ville have betydet for folk i Ishøj. Vi skal også se på verdens mindste og farligste organismer, nemlig bakterierne. Men nu først til årets nok mest betydningsfulde nyhed her i Ishøj. I går kunne man i Jyllandsposten læse, at årets by 1998 som mænd hedder Ishøj. Borgmester Per Madsen blev selvfølgelig meget glædelig overrasket, da han blev informeret af Jyllandsposten, som er dem, der har udskrevet den fornemme pris. Ideer til udsendelser og indslag kommer fra mange sider, men vi må selv gøre en stor indsats for at få historierne hjem. Afslutningsvis kan jeg sige, at serviceinformationer i vores begrebverden er mange ting. Alle vores udsendelser handler på en eller anden måde om lokalsamfundet, og er derfor med til at styrke indsigten og forståelsen for den gensidige kontakt mellem borger og kommune. På spørgsmålet, om serviceinformationerne til borgerne virker, kan vi ud fra seerundersøgelser og direkte kontakt til vores brugere sige, at det gør den.